I dag skal vi køre det saudi-arabiske Grand Prix, men lad os først lige tjekke highlightsene fra løbet i virkeligheden, som var altså fuldstændig sindssygt. Så mange highlights. Og det starter med, at Perez han ligger nummer 1, og veteranen, legenden Fernando Alonso i Aston Martin-bilen, som jo er det hold, jeg kører for i My Driver i år, han ligger nummer 2, men fra start, selvom Perez han forsvarer, så kommer Alonso altså op og ligger nummer 1 igennem de første par sving. Og det stopper ikke her, fordi at Aston Martins første runde er så gagag i Saudi Arabian Grand Prix. Simpelthen fordi, at Stroll kommer også round the outside og får lavet en overhalning, og Aston Martin kører bare derud af vanvittig første lap, de tager her, men vi skal nok komme tilbage til Aston Martin senere. Fordi Alonso havde en incorrect starting position. Jeg ved ikke, om det var, fordi han var for langt til venstre, eller om han var for langt foran, men det ser lidt sketchy ud, og han får en 5-second penalty for en ukorrekt startposition, efter at han lige har kørt sig ind til en førsteplads i starten af løbet. Det er så åndssvagt. Og det stopper ikke her, fordi den anden Aston Martin-bil med Stroll-siden i, har pludselig car trouble. Jeg ved ikke, om det er engine, brake trouble, hvad det var, der endte med at sende ham ud af løbet. Men han kører af banen og udgår. Og den her drømme første lap fra Aston Martin, hvor jeg sad og blev helt stolt og havde tårer i øjnene, fordi det var det hold, jeg havde valgt at køre for i år. Ja, det går lige pludselig rigtig skævt. Og det bliver værre endnu senere. Hamilton, han fik en advarsel. De viftede lidt med flaget, fordi han weavede for meget på langsiden. Og det er altså, når man kører sådan lidt fra side til side for at prøve at blokere modstanderens overhaling. Og man må gerne weave en enkelt gang, lave et move og så køre tilbage igen. Man skal bare efterlade plads på sin vej tilbage. Men du kan ikke blive ved med at weave fra side til side og blokere modstanderen. Du får et træk, og ellers så skal du altså lukke ham forbi, hvis han er hurtigere. Hamilton bliver så advaret her, og han ender med at lade Ferrari-bilen køre forbi ham. Og det er bare nye tider for Silver Arrows Mercedes-bilerne, fordi er det ikke nok med, at Ferrari-bilen bliver lukket forbi. Det gør Red Bull-bilen også. Max Verstappen kommer også forbi Hamilton, og det er bare nye tider. Og så tilbage til alt den ulykke, der lige pludselig rammer Aston Martin, fordi at Perez kører rigtig hurtigt for Red Bull-holdet, og han ender med at tage sin første plads tilbage, hvilket han jo allerede havde på papiret, fordi at Aston Martin havde fået den her 5-second penalty, men han kører altså også foran ham på banen. Så er der Kevin Magnussen og Sonoda, der havde en ret fed duel. Det er lidt længere nede i klassementet, så er det ligegyldigt. Ikke helt faktisk, fordi det er om 10. pladsen, og hvem end som får 10. pladsen, får altså det sidste point. 10. pladsen giver et enkelt point, og K-Mac, han ender altså med at tage det point. Men det bliver et Red Bull 1-2 punch. Det bliver Perez, der vinder med Verstappen på 2. pladsen, hvilket er det omvendte af det allerførste løb. Så den her gang, der var det altså Perez, der vandt Verstappen nummer 2. Det første løb var det Verstappen, der vandt, og Perez nummer 2, hvilket vil sige, at de ligger helt lige. Eller hvad? Det er faktisk Verstappen, der fører, fordi han havde den hurtigste omgang, og det giver lige et ekstra point. Så samlet set, så fører Verstappen altså championshipet. Og så sker der, jamen, den sidste ulykke for Aston Martin, fordi at åbenbart så har Fernando Alonso ikke timet hans 5 sekunders penalty korrekt, og dermed får han vist det dobbelte. Han får 10 sekunder, fordi han failede at time den her penalty korrekt, og har altså 20 startet. Så nu får han endnu mere penalty, og det ender faktisk med, at han ryger ud af podieplaceringen, desværre. Men nok om Grand Prix'et i virkeligheden. Nu skal vi altså til det endgame. Jeg skal forsøge at få den her Aston Martin-bil til at skaffe os nogle point igen. Det gik ganske godt på det første løb. Det var Bahrain, hvor den her Aston Martin leverede over al forventning. Vi kom helt op og fik en podieplacering. Vi blev nummer 2. Vi kunne ikke hente Max Verstappen i Red Bull-bilen. Han var simpelthen for hurtig. Han var for god igennem cornersne, og bilen var bare mere powerful, end vi kunne følge med til. Til gengæld så slog vi Hamilton. Ham fik vi banket ned på en tredje plads. Han måtte tage til takke med bronze. Og så kom Perez på en fjerde. Ferrari-bilerne, de var helt uden for podieplaceringerne og var ikke den største trussel i netop det løb. Det er virkelig Red Bull, vi konkurrerer med indtil videre, hvor Max Verstappen, han er points leader. Jeg håber virkelig, I vil like den her video. Den allerførste My Driver-video, den fik 30.000 visninger. Eller det passer ikke, den fik over. Men jeg håber virkelig, I vil like den her video, så vi kan fortsætte steamen og holde den her serie sund og i live, for jeg er i hvert fald klar på noget Formula One content.
Alright, det her det er bare en stille og rolig practice. Desværre i regnvejr, så jeg er lidt svært ved at give den fuld gas, fordi at vi vil helst ikke spænde ud af kontrol og ødelægge bilen allerede inden løbet er gået i gang. Men jeg kører bare lige en practice, lærer sektorsene at kende lidt igen, får lidt udviklingspoint til vores Aston Martin, så vi kan sørge for, at den i hvert fald følger nogenlunde med Red Bull-bilerne. Og så må vi se, hvordan det går i dag. Jeg håber, det går bedre, end det gjorde for Aston Martin i virkeligheden. Det var virkelig synd for Alonso, at han fik den der straf. Det var også virkelig dumt, han fik den. Dumme sekunder, de smider der. Altså, det giver slet ingen mening at smide 10 sekunder til ikke bare penalty for at holde forkert, men også penalty, fordi man så ikke afholder sin penalty korrekt. Jamen, det er så dumt, det er så dumt. Så lad os håbe, det går bedre. Og Stroll, han udgik jo fuldstændig. Hvilket vil svare til mig. Min teammate er jo Alonso, og jeg svarer så til Stroll. Så det vil svare til, at jeg udgik i det løb her. Så vi kan vel næsten kun gøre det bedre, end de gjorde i virkeligheden. Her hvor vi får nogle træningsprogrammer hakket af. Jeg tænker, jeg lige vil køre en lap mere. Prøv at se, om jeg lige kan gøre det lidt bedre end sidste gang. Jeg kom til at forlade banen i tid og utide. Jeg kan ikke helt huske den, og regnvejret hjælper altså absolut ikke. Samtidig skal det lige siges, jeg har skruet sværhedsgraden op, ladies and gentlemen. Der skulle være tørvejr, når vi racer, hvilket jeg er rigtig glad for. Men jeg har skruet sværhedsgraden op. Det var der mange, der nævnte i sidste video, og det gjorde jeg også selv. Så jeg har banket sværhedsgraden op til, hvad der simpelthen svarer til hard nu. Den er røget op fra 55, som var tæt på hard, til 60 nu, som er straight up hard. Så vi kører på sværhedsgrad nu. Og det er jeg meget spændt på, fordi at Bahrain igen, som jeg sagde, var en af mine bedste baner. Og der bliver nummer 2. Kunne måske godt have pushet for førstepladsen, hvis vi fik mere tid. Trust me, det er ikke sådan, det kommer til at gå i dag. Vi skal være lykkelige, hvis vi kan nærme os en tredjeplads i dag, tror jeg. Fordi at jeg er ikke så god til den her bane. Det er en af de lidt nyere tilføjelser. Jeg mener ikke, jeg har kørt den her bane hver år. Det er en af de nyere tilføjelser, er det ikke det? Og så er sværhedsgraden samtidig højere. Så jeg tror, jeg kommer til at struggle lidt i den her. Men lad os se, hvad vi kan drive det til. Vi skal i hvert fald have nogle point, det er helt sikkert. Hvor mange point, det er så det, der kommer til at være spørgsmålet. Jeg gad godt have en podieplacering igen, men jeg er ikke sikker på, at vi kan. Men som sagt, like videoen, og så synes jeg, at vi efter jeg lige har lært banen lidt bedre at kende her, så synes jeg bare, at vi skal hoppe til noget qualifying, og så ellers bare hygge os lidt med det. Okay, det var faktisk en fin lap, den her. Lærer helt sikkert... Hov, jeg har glemt at bruge overtake. Nå, ja. Det tror jeg heller ikke, jeg havde brug for. Det gik i forvejen rigeligt stærkt. Ladies and gentlemen. Nu bliver det jo rent faktisk alvor. Og nu skal vi køre for tid. Vi skal køre for placering. Vi skal kæmpe om pole position. Der skulle gerne være blevet tørvejr i mellemtiden. Og vi håber selvfølgelig på det bedste her. Men lad os nu se. Glad for, at jeg lige kørte et par practice laps. Fordi at jeg skulle lige have banen bare nogenlunde genopfrisket her. Hvor vi kører om aftenen, ser det ud til. Det her er en flying lap, så når de røde lights går out, så overtager jeg lige her igennem chikanen, and here we go. Igennem DRS-zonen her har masser af fart på, noget mere end Albon her ser det ud til. Jeg er faktisk lidt irriteret over, at vi kommer til at ligge lige bag Albon, det giver da ingen mening det her. Især fordi vi skal forbi ham. Det er da virkelig irriterende det her. Lad os se, om vi ikke kan komme forbi Albon her, for ikke at få ødelagt vores tid fra start af. Please, giv mig plads, Albon! Jeg er ved at prøve at køre for pole her. Det gør du ikke, så giv mig lige plads. Nej. Og se nu der, Albon, hvad der sker. Ja, det var den lap, der blev ødelagt. Drama fra start her. Det var ikke godt, det der. Alt for meget drama fra start her. Det var allerede en kæmpe swipser, den der, som man siger på nordisk. En swipser, en upser. Den her. Ej, jeg kommer også til at køre ud over banehalvdelen her. Nu er jeg triggered. Nu tilter jeg. Og nu er jeg fuld drama på drengen her. Det var ikke godt. Det her er den dårligste lap, jeg har kørt indtil videre. Og det er en dag i tørvejr. Det giver ikke mening, det her. Ej, hvor er jeg bare triggered over, at jeg starter på den måde. På grund af, at jeg skal til at ligge rundt omkring Albon. Hvor er det irriterende. Lad os satse på, at vores lap nummer 2 bliver den, vi går med. For lap nummer 1 her, det er jo helt hen i vejret. Og jeg har virkelig svært ved at huske banden også. Der er så mange chikaner. Det er ulækkert. Sainz laver den hurtigste lap time so far. Men lad os nu se, om ikke vi kan komme op og kæmpe lidt med her. Vi skal i hvert fald gerne komme op i top 3 til at starte med, og så kan vi altid blive banket lidt ud af den igen, det er fair. Men vi skal i hvert fald op og blande os. Der er så mange af de her chikaner her. Her der kan man vist nok holde speederen inde, mener jeg. Og så kommer den ind i DRS-zonen, hvor det går rigtig hurtigt. Ja, Leclerc. Ferrari sætter hurtigst omgangstid. Okay, spændende nok.
banker ind i svinget her. Det her sving, det respekterer jeg virkelig meget. Jeg skal passe på, at vi ikke banker frontvingen ind. Det der, det var nok... Det var en af de bedste sving, jeg nogensinde har taget på den bane her. Det kan jeg sige allerede nu. Lækkerier her, hvor vi banker op igennem langsiden. Og se nu der, vi ligger nummer 5 samlet set. Det er altså ikke godt, og det er altså tidligt i qualifying. Ved I, hvad det vil sige? Det vil sige, at vi kommer til at ligge endnu lavere, når først folk de begynder at sætte deres tider. Vi kommer ikke til at ende 5, vi kommer nok nemt til at ende 8-9 stykker, efter at folk har kørt nogle bedre tider ind. Så den her lap skal vi virkelig presse. Vi skal simpelthen banke den her bil igennem de her corners her. Men jeg har svært ved at huske alle de her chikaner, der er så mange af dem. Og jeg kommer helt ud over curbsene, og det er ikke kønt, det er rodet. Men jeg bliver nødt til bare at give bilen alt, hvad jeg kan, for at prøve at få en bedre lap 2. Vi har kun 2 laps brændstof, tror jeg, så har vi altså ikke flere forsøg i os. Her var Sergeant, mener jeg, han hedder det. Han er franskmand, så vidt jeg husker. Han er en af de nye kører, ikke? Sergeant. Det er Sergeanten. Ej, det er jo bare at være super fedt, så lige lukker mig forbi der. Tak skal du have. Den her Aston Martin, den er bygget til at overhale folk. Så skal jeg lige passe på de her chikanere. De er overalt, mand. Og jeg kan ikke huske, hvorfor nogle af dem man skal respektere, hvorfor nogle man godt bare kan brage igennem. For eksempel den her. Den her, den kan du godt bare brage igennem. Men det kan du ikke med alle sammen. Den her lap, den er god. Den her lap, den er god, det kan jeg mærke. Den her lap, den er ulækker. Altså, den er overhovedet ikke perfekt, eller det bedste, jeg kan køre, men den er bedre end den første, det kan jeg mærke nu. Åh, jeg hugger svinget der. Rigtig godt sving. Det sving der, det har jeg bare styr på. Jeg ligger rigtig lækkert i det. Og den er hurtigere end den første lap, det må det være. Det må den være. Nej, den var langsommere. Wow, den var simpelthen langsommere. Det var slet ikke den føling, jeg sådan havde med det. Men guys, vi er virkelig på spanden her. Altså, det var slet ikke den følelse, jeg havde. Jeg synes, jeg var hurtigere. Men vi er virkelig på spanden her. Vi ligger til en 6. plads. Altså, og det bliver kun værre. Jeg tror nemt, vi kan falde ned i gennemklassementet. Vi falder uden for pointene, tænker jeg næsten. Vi kunne nemt blive 10 plus her. Og den er hård, den her. Hvad sker der? Og det var det, jeg sagde. Jeg var god på... Ja, lige nøjagtigt. Vores teammate starter lidt foran os. Og det var det, jeg sagde. Okay, og det er Ferrari-bilen med Leclerc, der ligger helt op og spiller med musklerne. Spændende. Og så Hamilton nummer 2, Sainz 3'er. Okay, det er Ferrari-bilerne, der virkelig spiller med musklerne her. Men det var det, jeg sagde. Jeg var god på Bahrain. Men når vi kommer lidt videre... Så jeg er ikke lige så god. Jeg vidste, jeg var god på Bahrain. Jeg er ikke lige så god på Saudi Arabia, Jeddah. Og se nu, hvad der sker. Nu falder vi helt ned til 9. plads. Jeg føler dog også godt, at jeg kan gøre det bedre. Men det er stadigvæk skræmmende, det her. Vi har 18 laps foran os, og jeg føler mig ikke det mindste sikker i, at det her det nok skal gå. Puh, jeg er nervøs. Jeg kan mærke, hvordan det kommer snigende nu. Jeg er rigtig nervøs. Der er rigtig mange bander, man kan ryge ind i på den her bane. Men vi holder clutchen ind. Vi giver gas, holder bag Alonso her. Det er lights out. Jeg får lidt en skidt start, synes jeg. Jeg kunne godt lide at sluppe clutchen lidt før. Jeg prøver at komme ind i midten og blande mig her, men jeg holder mod en position. Jeg bliver overhalet. Det her, det er noget rigtig fræk noget. Dem bagved mig, de kommer op, bomber lidt ind i mig. Jeg holder på min position. Jeg prøver i hvert fald. Jeg får en advarsel for at kollidere med Bottas. Jeg ligger her ved siden af Russell. Jeg kører måske lidt frækt her. Og så skal der bremses. Jeg giver ikke plads der. Der er jeg faktisk lidt svinsk. Jeg giver ham ikke nok plads der, men vi ender faktisk med at køre os op på en 6. plads her. Der var eddermame ikke meget plads. Hvordan jeg overlevede det der, det ved jeg ikke. Jeg er rigtig dårlig i de der starting grid situationer, hvor jeg kører tæt med de andre kører. Dem synes jeg virkelig er nøjeren. Men jeg ender med at overleve det uden signifikant skade på bilen her, hvor Russell ligger bag mig. Alonso ligger bag mig. Der er gang i den fra start af her. Jeg får faktisk en... Jeg synes, jeg kommer lidt langsomt ud af starthullerne, men jeg committer virkelig til min position efter startfeltet. Jeg backer ikke off, selvom jeg har sådan 2-3 biler på hver sin side af mig. Det er helt gak-gak. Men jeg committer til det, og vi får faktisk en relativt god start her. Vi får nogle positioner. Vi ligger nummer 6 nu. Jeg vil rigtig gerne vide, hvor Bottas han er henne, men jeg tør nærmest ikke kigge op. Fordi jeg er så koncentreret nu. Der er så mange bander, man kan ramme på den bane her, og jeg vil ikke være en af dem, som har mig ind i en bande, fordi jeg er uopmærksom. Og så skal jeg lige pludselig have en ny frontvinge. Indtil videre ikke nogen bag ved mig. Eller, der er folk bag ved mig, men ikke lige bag ved mig. Jeg giver den rigtig meget gas i de svinge. Det her er en af de sving, man skal respektere rigtig meget. Og det gør jeg 100%. Alonso og Russell kæmper lige bag mig, så min teammate er bag mig. Han laver en overhaling, ser ud til på Russell. Jeg bruger simpelthen overtake her hen ad langsiden her. Hvor er det lækkert. Bremser hårdt ned i svinget. Vi skal ikke have bumpet nogen frontvinge her. Slet ikke her. Her skal vi ikke bumpe nogen frontvinge ind i Pirelli-banden.
Og vi har Perez foran os. Vi har Perez, vi har Verstappen. De to Red Bull-biler ligger lige foran os. Det er dem, vi kæmper mod. Det er pointene. Perez føler jeg godt, jeg kan slå på min gode dag. Hvis jeg har en rigtig god dag, så føler jeg godt, at jeg kan køre med Perez. Ikke så meget Verstappen. Han er rigtig hurtig. Jeg kommer langt ud over banekanten. Der er det et kæmpe problem for mig. Følger egentlig Racing Line ganske godt der. Bruger overtake. Prøver at følge med Perez. Uha. Og jeg bremser måske lidt tidligt. Jeg vil ikke banke op i Perez, så jeg bremser lidt tidligt. Kommer egentlig godt rundt i svinget her, selvom jeg bremser lidt tidligt. Giver den masser af gas her. Uha, det er spændende sager det her. Vi er enige om, jeg startede 9, ikke også? Og nu ligger vi altså lige pludselig på en 6. plads. Sværhedsgraden er altså sat op på de 60. Det er, hvad der går ind under hard. Det er starten af hard-kategorien. Den er fra 60 til 75 eller sådan noget. Vi har sat den op fra 55 til 60. Og jeg kan godt mærke, at de kører hurtigere. Jeg kan også godt mærke, at jeg ikke er tryg ved den bane her. Det kan jeg virkelig mærke. Jeg er absolut ikke tryg ved den. Jeg prøver at komme igennem de her chikaner. Jeg forstår ikke, hvorfor jeg har så meget luft bagtil. Jeg føler ikke, at jeg kører særlig hurtigt. Jeg kører meget sikkert. Jeg prøver for guds skyld ikke at lave front-wing damage på min bil her. Så skal jeg lade, at man bremses hårdt ned her. Lumsk sving det her. Vi skal ikke ramme nogen bander. Lækkert. De ligger sygt tæt op. Red Bull-bilerne. Nej, på en af Red Bull-bilerne har rent faktisk overhalet. Jeg kan se, det er Sainz, der ligger i en Ferrari-bil foran mig. Leclerc sætter hurtigst omgangstid i Ferrari'en. DRS er enabled. De ligger side om side deroppe. Det er rigtig, rigtig ulækkert det her. De ligger side om side deroppe. De ligger rigtig tæt. Jeg skal respektere den bande her. Det gør jeg. Ej, de ligger tæt deroppe og kæmper. Sainz, Verstappen foran mig. Og så går jeg ud for det, Verstappen. Ja, okay, og så er det... Ej, okay, nu går det da helt amok. Det er Perez, det er Sainz, det er Verstappen. Det er Red Bull-bilerne, der prøver at lægge Ferrari-bilen i støv ud foran mig. Jeg kommer lidt over banekanten igen. Det gør jeg simpelthen hele tiden lige nøjagtigt på det stykke her. Det skal jeg begynde at være bedre til. Kommer okay ind her. Jeg bruger overtake. Vi har faktisk også DRS i den næste zone her. Jeg bremser lidt tidligt. Jeg er bange for, at jeg rammer Sainz. Så jeg bremser lidt tidligt der. Det skulle jeg måske ikke have gjort. Jeg synes, jeg følger okay med. Respekterer band. Åh! Respekterer banderne lidt for meget der. Men igen, hellere det end en frontving, som er gul. Og et pitstop, der gør, at vi bliver fuldstændig sat ud af pointtavlen. Kommer langsomt igennem den chikane her også. Men jeg kører sikkert hellere det, end at smadre en frontving. Det, der er lidt gagag, det er, at vi har Alonso bag ved os. Og han er... Wow, det var sjovt. Jeg tænkte lige på batterierne, for jeg kunne mærke, at der var masser af vibrationer i stikket. Og så tænkte jeg faktisk, må det egentlig ikke bruge ret meget batteri? Altså nogle gange så har man sådan nogle synske øjeblikke. Jeg sad lige og tænkte, der er godt nok meget rumble i stikket. Jeg ved om ikke, det kan tage meget batteri. Her hvor Alonso kommer, jeg skulle have brugt overtake. Alonso har åbenbart haft DRS, tænker jeg måske endda også. DRS og overtake. Jeg prøver at se, om jeg kan få en inderside på ham. Nu skal vi altså ikke smadre vores frontvinger, selvom vi har lidt kammeratligt konkurrence her. Hvor Sainz er 2,5 sekunder foran mig. De er virkelig bare banket deres biler igennem på langsiden, hvor jeg er blevet sat fuldstændig af. Jeg skal bruge noget overtake her, det gør jeg. Prøv simpelthen at komme væk fra min teammate, så ikke vi får en farlig situation, hvor min teammate prøver at overhale mig, og det går helt galt til sidst. Jeg skal forsøge ikke at spinne ud her. Jeg får egentlig en okay racing line. Nu kommer vi snart til det sving, som jeg er rigtig dårlig til. Og det er, her, er det ikke her, jeg plejer at komme ud over banen, eller hvad er det? Er det ikke lige heroppe? Jeg plejer at brage ud over banen. Jeg er lidt svært ved at huske. Er det her? Yes, det er lige nøjagtigt her, jeg plejer at brage ud over banen. Det gør jeg ikke den her gang. Jeg holder den på banen den her gang. Jeg kører ikke så hurtigt, men jeg holder den på banen. Alonso ligger der altså stadigvæk. Jeg har 2,3 op til Sainz. Jeg føler faktisk, det er her, jeg skal ligge. Jeg føler faktisk, jeg ligger godt her. Sådan med hensyn til sværhedsgraden og så videre. Så føler jeg faktisk, det er her omkring, jeg burde ligge. Der skal i hvert fald mere til, hvis jeg vil køre mig op til pointene. Jeg kører ikke særlig godt. Jeg skal lære banen bedre at kende. Jeg har ingen DRS på ham foran mig. Det har Alonso på mig, og det er lidt skræmmende. Min teammate i den anden Aston Martin. 2,3 sekunder op til ham foran. Jeg bremser lidt her, hvor jeg nok ikke skulle have gjort det, og nu kommer Alonso. Jeg bruger overtaken her, men jeg tror... Ja, og han kommer rigtig hurtigt, Alonso. Hvor er det sindssygt. Han har rigtig meget fart på. Jeg overvejer faktisk at divebombe ham igen her, men jeg viger pladsen. Godt kørt, Alonso. Han er den hurtigere Aston Martin i dag, i hvert fald indtil videre. Nu kommer vi dog ind på en langside her, hvor jeg har DRS, og altså mulighed for at lave træk på min holdkammerat her. Og jeg siger mange tak, det er rigtig godt kæmpet, men jeg har altså DRS og overtake, og dermed kan jeg altså tage positionen relativt nemt tilbage. Her hvor vi kommer igennem chikanen. 2,4 sekunder op til Sainz. Vi har ikke mistet synderligt meget tid af at kæmpe mig og Alonso. Det er rigtig positivt, for det kan godt være noget, man mister lidt tid på at fight med hinanden.
Så det er rigtig positivt her, hvor jeg skal respektere den her chikane. Jeg har det med at glemme lidt, at den er ret skarp, den her chikane. Og den anden vej. Jeg skal til at slippe speederen der, i stedet for at bremse. Prøv lige se, hvor hurtigt jeg faktisk var der. Masser af plads ned til Alonso og henter dem foran, fordi at jeg i stedet for at bremse, slipper speederen. Det skal jeg lige huske næste gang. Jeg tror, jeg har fundet ud af det nu. I stedet for at bremse der, så skal jeg bare slippe speederen og coast. Cruise igennem den der chikane der, og så er alt altså bare rigtig, rigtig lækkert. Alright. Vi fortsætter her. Vi fortsætter. Alrighty. Vi fortsætter. Hvor langt har vi ned til Alonso? Har vi langt? Ikke rigtig. Okay. Igen her. Måske bare prøve at linde speederen lidt, i stedet for at bremse. Jeg kan godt lide det. Vi ligger nummer 6 her. Vi skal have flere point dog. Vi har 2,2 op til Perez. Det plejede at være 2,3. Ej, jeg glemmer at bruge overtake, og der er han altså igen. Det er et rigtig langsomt stykke for mig det her, men jeg er altså lidt en idiot her, men jeg divebomber ind i svinget. Ej, Alonso, pas på Ocon. Jeg lader ham altså ikke få positionen. Jeg divebomber ind i svinget, tager indersiden. Og nu bliver vi snart kaldt ind til en omgang pitstop, hvor vi skal ind og have mediums på vores slæde. Meget stille og roligt rundt i den her chikane, synes jeg egentlig, jeg gør. Okay, og hvad sker der? Ocon og Alonso fighter bag mig. Og jeg har et telefonopkald, der virker meget presserende. Min kæreste, hun lige ringer 2 gange i streg. Jeg tror, det er meget vigtigt. Det var lige godt satan. Okay, så fik jeg lige ordnet et par telefonopkald. Der kom simpelthen lige flere på en gang. Super duper. Hvordan kan jeg nogensinde komme ud af den her pauseskærm uden at crash? Det er så mit spørgsmål. Lad os prøve. Jeg holder speederen inde. Jamen, great. Det kan man bare ikke. Man kan ikke komme ordentligt ud af den pauseskærm der. Jeg kan ikke huske, hvor jeg er kommet til. Man holder jo næsten altid sving eller speeder eller et eller andet. Åh, det har jeg bare skal linde gassen. Se, nu er jeg helt throwet ud af den. Jeg har lige begyndt at finde min rytme. Nu har jeg en Alonso, der ligger lige i røven af mig, og jeg har 3 sekunder op til Sainz lige pludselig. Jeg har lige begyndt at følge banens sving her og få noget rytme i mit game her. Nu er det som om, jeg starter forfra. Åh, nederen. Men hey, se på den lyse side. Vi ligger begge to rimelig lunt i svinget til at få point. Jeg har ikke smadret min frontvinge. Alt er godt. Er det ikke her, jeg bliver nødt til at bruge noget overtake for, at Alonso han ikke smadrer mig fuldstændig? Jo, det er det. Er det ikke lige heroppe, han plejer at tage mig? Eller var det tidligere, det kan jeg huske. Nej, hvor er det, han plejer at tage mig? Det er her. Ja, jeg bliver nødt til at bruge overtake her. Fordi han har DRS på mig, jeg kan ikke holde ham bag mig. Jeg kan simpelthen ikke holde ham bag mig. Jeg kører helt ud til ydersiden den her gang. Så han får indersiden. Det tror jeg faktisk er en dum idé, for jeg plejer jo at tage indersiden for at overhale ham tilbage. Og det gør jeg igen her. Det er faktisk frækt, det der. Det er altså rigtig frækt, at jeg kan kæmpe den der plads tilbage hver gang. Jeg er næsten 4 sekunder bagud til Sainz. Jeg ved ikke, hvordan det kan lade sig gøre, men det er jeg. Ja, det er det, jeg siger. Sværhedsgraden er i hvert fald høj nok nu. Det er 100. Jeg får caution at vide i min øresnegl her. Der er gule flag på banen. Der er sket et eller andet. Der er caution. Er det foran mig, eller er det bagved mig? Jeg er meget i tvivl her. Der er grøn flag igen. Der er gul flag igen. Hvad? Der er gul flag igen. Her! Der er en, der udgår. Det skulle vel aldrig være Stroll? Nej, det kan det ikke være, fordi jeg har overtaget hans placering. Det var Hamilton. Det var en foran mig. Og det er jo kæmpe. Det er rigtig træls for Hamilton. Men det er kæmpestort for os i forhold til at bekæmpe Mercedes og for Constructors Championship point. Det der, det rykkede faktisk lige mig op på en 5. plads. Det er kæmpestort for os. Fordi Mercedes er en stor konkurrent til os. Jeg tror, vi kommer til at tabe samlet set til Red Bull. Det er der ikke noget at gøre ved. Men Mercedes og Ferrari, det bliver de svære drenge, som virkelig vi skal konkurrere med. Vi kommer ikke til at slå Red Bull. Men Mercedes og Ferrari, det er virkelig dem, vi skal holde øje med. Så at han udgår der og får 0 point til Mercedes, det er jo kæmpestort. Rigtig ærgerligt for ham, men lækkert for os. Alright. Nu kommer han igen her. Han har desværre DRS på mig en gang til her. Jeg tror, jeg holder indersiden den her gang. Prøv lige at vente. Han når fandme ikke op til mig den her gang. Den her gang når han sgu ikke op til mig. Det er faktisk sygt nok, han ikke gjorde det. Det havde jeg regnet med. Og jeg har faktisk også lige hentet Sainz lidt igen. Jeg plejede at følge rigtig meget med i, hvordan det gik med Red Bull og Ferrari deroppe. Men nu er de rent faktisk, nu har de i et stykke tid været så langt foran mig, at jeg ikke kan se, hvad de render og laver deroppe. Men nu begynder jeg at kunne se dem igen. De ligger lige her. Åh, det er en langsom chikane for mig, det her. Rigtig langsom chikane. Men vi har altså
kun lige en 2 sekunder op her til de her bad boys, der ligger heroppe og leger. Nu kommer vi snart ind i den sektor, som jeg er rigtig dårlig til, hvor jeg skal huske at bare slippe speederen. Jeg slipper speederen. Ej, hvor er det faktisk lækkert. Ej, okay, jeg er blevet meget bedre til den der sektor. Ej, okay, det gik voldhurtigt, det der, mand. Altså, hvis man kan gøre sin svageste sektor til en af ens bedste sektorer, altså, så er man altså godt kørende lige pludselig. Det her swing tager også rigtig lækkert, og vi henter virkelig meget tid på Sainz her. Han er kun 1 sekund foran os. Vi havde lige et par brillante sektorer. Og det er godt at have sådan nogle små projekter, hvor man sådan kan sige, næste lap, der skal jeg bare blive bedre til den her sektor. Der skal jeg fokusere på den her sektor, og det har virkelig hjulpet mig. Ej, jeg har DRS på Sainz. Hvor er det sindssygt. Den sidste runde inden pit her, den er altså kæmpe stor for os her. Vi har rigtig meget fart på. Jeg tror bare, jeg kan give den gas der. Det var lidt en fejl fra min side af. Jeg mister en del tid her. Og jeg har ingen DRS her heller. Ja, okay. Så følte vi lige straffen igen, og det er fair nok. Vi har til gengæld ingen Alonso bag os, som presser. Vi kæmper slet ikke med ham her. Det er også meget lækkert. Alright, så skal jeg i pit her. Det gør vi bare stille og roligt. Sådan der. Lækkerier. Og lad os så se, hvad der sker her. Optimal, sådan mand. Aston Martin ind i pit her. Let's go. Nu bliver det eddermame spændende, når vi kommer ud igen på de her medium tires. Vi har stadigvæk 11 plus laps tilbage her. Rigtig hurtig pitstop. Nu skal vi bare lige passe på, at vi ikke kommer til at brage ind i nogen her i svinget. Oh my god, vi ligger tæt her. Ej, okay, det her det bliver farligt. Det her det er rigtig farligt. Det her det er rigtig farligt. Det her det er rigtig ulækkert. Hvad gør jeg her? Hvad gør jeg her? Hvad gør jeg her? Jeg er ved at brage ind i Verstappen. Red Bull-bilen her. Hvorfor ligger jeg lige pludselig sammen med Verstappen her? Har han ikke også været i pit? Hvad sker der for det? Blev Verstappen bremset, dengang han kom ud af pit? Hvad sker der? Hvorfor ligger jeg sammen med Verstappen? Hvad sker der her, mand? Jeg går efter den. Jeg går efter den. Verstappen, han går også efter den. Det er ærgerligt. Jeg kan ikke komme forbi her. Hvis Verstappen kommer forbi, og jeg ikke gør, så er det godt nok en nederlag. Det gør han. Jeg tager en inderside. Oh my god, det er sindssygt det her. Verstappen, han må også have været i pit, ikke også? Så mange sekunder kan han da ikke have været foran. Prøv lige at overveje, hvis Verstappen ikke har været i pit. Ej, det har han. Han har været i pit. Hvad kører han på? Han kører på mediums. Må ikke han har den samme pit-strategi her, hvor vi bare hold kæft, han har fart på. Jeg har faktisk DRS på ham. Det er lidt ulovligt. Han har problemer med at komme forbi Verstappen. Hvilket er kæmpestort for os. Verstappen, han har virkelig problemer med at komme forbi ham her. Og nu kommer jeg bagved med DRS og bare brager derudad. Det her, det kunne godt være et angreb på Verstappen. Det mener jeg, vi kommer rigtig hurtigt igennem her. Ej, jeg kan ikke være der. Jeg prøver at tage en bred linje, så jeg kan bare komme bravende på den inderside her. Og det gør jeg. Overtake. Ej, hvor er det sindssygt. Jeg har også DRS. Ej, det er sindssygt der. Giv mig plads. Oh my god. Ej, det er sindssygt. Det er Verstappen, det der, ladies and gentlemen. Det er Verstappen. Og han trækker sig ind bagved. I allersidste øjeblik, der går han ind bagved mig. Her kommer Sainz lige pludselig. Ej, jeg kom lige nøjagtigt. Ej, hvor er det nederen. Sainz, han kommer lige nøjagtigt ud foran mig. Det var eddermame close, det der, mand. Oh, wow. Det er et sindssygt løb, det her, mand. Det mener jeg. Ej, nu kommer angrebet på Sainz her. Eller hvad? Går ind og tager en slipstrøm her. Ej, for regnen, den er så hurtig. Tag en yderside her. Kan jeg det? Næh, jo. Ej, det er sindssygt det her, mand. Hvor er Verstappen i det her? Ligger Verstappen bag mig? Han har DRS på mig her. Den er rigtig skidt. Oh my god, jeg bliver angrebet tilbage her, eller hvad? Ej, nej, hvad sker der? Aston Martin-bilen kører over al forventning her. Hæft, vi kører godt her, efter vi kom i pit. Helt ulækkert. Ej, jeg bliver overhældet igen her. Han har DRS på mig. Er det for regn, eller hvad? Det er det. Vi kommer i kollision. Jeg kommer ud og skride. Ej, nej, min frontving. Min frontving er helt smadret her. Jeg skal have en ny pit-strategi. Nej. Det må ikke ske det her. Det må ikke ske det her. Hvor er det sindssygt. Vi kommer i en kollision med Ferrari'en. Ej, nej. Og nu har vi altså front wing damage. Det er noget rigtig svineri, det her. Hvor mange laps har jeg tilbage? Ej, jeg har virkelig mange laps tilbage. Jeg kan ikke forsvare den her position med den her busted front wing. Hvad gør jeg her?
Vi kommer simpelthen i kollision med Ferrari'en. Ja, jeg kan allerede mærke det nu. Jeg har virkelig svært ved at komme igennem svingene her. Jeg kan allerede mærke det nu. Hvem er det, der ligger foran mig? Jeg synes faktisk, jeg gør det okay her i den her sektor. Ej, jeg kan godt mærke, at jeg er svær ved svingene nu. Leclerc, han ligger simpelthen foran mig med 12 sekunder. Jeg ved ikke, hvordan det kan lade sig gøre. Verstappen prøver at angribe. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal holde den her placering i så lang tid med en busted frontving. Men jeg kan ikke pit. Hvis jeg pitter, så sætter jeg alt over styr. Hvis jeg pitter, så skal jeg rejoin på, hvad der svarer til en 18. plads, har mit pitcrew sagt til mig. Så vil jeg altså hellere prøve at køre den hjem med en busted frontving. Jeg gik efter de helt sjove placeringer, og jeg har nu betalt prisen. Kæmpe kollision med Ferrari-bilen i hvad der må have været lap 10. Og nu bliver det altså meget nervepirrende, hvor mange placeringer jeg mister. Jeg ved, jeg kommer til at miste placeringer på det her. Jeg laver et træk her. Jeg tror faktisk, jeg kommer til at ramme ham. Wow. Wow. Han griber tilbage. Jeg har DRS, fordi jeg lå bag ved ham. Det er sindssygt, det der. Vi overhaler ham simpelthen tilbage her. Verstappen bliver overhalet tilbage. Åh, jeg er svært ved at komme igennem de sving her. Men det går okay. Hvis jeg kan... Altså, vi ligger nummer 3 nu. Vi ligger til en podieplacering. Verstappen, der ligger bag ved os, han har sat banens hurtigste omgangstid. Det siger lidt om, hvem det er, der ligger bag ved os. Det er en sulten Red Bull-kører, som kører hurtigere end os. Spørgsmålet er, hvor lang tid kan vi holde ham bag ved os? Det er det der... Nej, jeg kører helt op og... Jeg mister fuldstændig føringen op over curben der. Nej, og Verstappen, han... Måske han har kørt op i mig, eller var ved det, eller et eller andet, fordi han faldt helt bagud der. Nej, Verstappen bliver overhalet. Hvad sker der? Verstappen bliver overhalet af Sainz. Ferrari overhalede Red Bull-bilen. Han er den hurtigste mand på banen lige nu, Verstappen. Hvorfor bliver han overhalet? Kørte han ind i mig? Kom jeg til at bremse ham ved at køre ind foran ham? Hvad skete der? Hvad i alverden foregik der her i lap 12, hvor jeg fik smidt Verstappen væk fra mig af en eller anden årsag, som jeg ikke kender til? Jeg har ikke særlig meget fart på her. I det mindste ved jeg, at den hissige Sainz Ferrari-bil, der kommer tættere og tættere på mig, han har ikke DRS på mig. Men jeg gad godt, jeg skal eddermame se replay, hvad der gik galt i den lap der for Verstappen. Om det var mig, da jeg var ved at køre ud over curbsene, der kom til at bremse ham, eller hvad det var, der gik galt. Jeg kan ikke få DRS på Perez. Han er alt for langt foran. Jeg er kun 2 sekunder foran min holdkammerat, det er faktisk sindssygt nok. Alonso ligger nummer 5. Vi ligger rigtig tæt her. Nej, Alonso ligger nummer 5. Det var sgu da der, Verstappen han lå. Hvad er det, der foregår? Har Verstappen bustet sin frontving? Hvad sker der? Kan vi lige få en... Ej, nu gør jeg det igen. Kan vi få en opdatering på, hvad det er, der sker med Verstappen? Dårlig sektor for mig igen. Men stadigvæk 2 sekunder foran Ferrari-bilen. Jeg synes virkelig, jeg gør det godt med den her frontving her. Jeg gør, hvad jeg kan. Hver gang jeg har overtake, så bruger jeg det altså også bare for at komme derud af. Prøv at se, om jeg kan beholde de her placeringer her. Jeg er bange for, at jeg bliver hentet til sidst. Ej, jeg kommer til cornercut her. Jeg kommer helt horribelt ind igennem den der zone. Heldigvis har Ferrari-bilen ikke DRS på mig endnu. Men når han får, så er det GG. Vi har altså også en holdkammerat, der ligger 2,5 sekunder bag mig, som nok også er sulten efter flere point. Sulten efter at bevise, at han er den bedste Aston Martin-kører. Det var han også i starten af løbet. Han kørte i hvert fald hurtigere, men det endte med, at jeg kunne overhale ham tilbage igennem svingene. Han har overhalet mig flere gange. Kommer egentlig rundt omkring det sving her udmærket. Ferrari-bilen er nu kun 1,5 sekunder fra mig. Han ligger dernede, kæmper med Alonso. Alonso og Ferrari-bilen i kæmpe duel, og Alonso ligger nu lige bag mig. Alonso, han har virkelig fart på at skud ud til ham. Altså, prøv lige her, hvis jeg skal overhales, så er det Alonso, der skal have lov til at have æren. Hvis jeg skal overhales, så lader Alonso gøre det. Det er sådan, jeg har det.
Fair nok, hvis jeg skal overhale, så lader Alonso gøre det. Hvis jeg skal miste en position, jamen, så lader Alonso gøre det. Jeg slipper speederen her i stedet for brems. Ej, det var lidt for sent, jeg gjorde det desværre. Sejler ud over banekanterne her. Bruger overtake. Jeg er virkelig ikke skabt til den bane her. Det her sving, synes jeg, er okay styr på. Ja. Jeg er lige ved at køre ind i banden der. Jeg mister lige grebet omkring joysticket lige et kort millisekund. Og så er det altså ved at gå fuldstændig galt her. Ej, jeg kommer op over curben. Mister føringen. Ferrari-bilen lugter blod. 1,5 sekund bag ved mig nu. Og han kom garanteret mega hurtigt ud. Ja, det gjorde han. Han henter sekunder på mig her. Ferrari-bilen bag ved mig. På det lange stykke i næste lap, der kan vi faktisk godt forvente, at Ferrari-bilen vil lave et angreb. Ej, han henter mig. Han ligger lige bag mig nu. Undskyld, det er Alonso, der ligger lige bag mig. Ferrari-bilen lige efter ham. Alonso kører røvhurtigt her. Hvis der er nogen, der skal overhale mig, så er det Alonso. Han får muligheden her. Men jeg har en inderside. Og jeg forsvarer den. Og Sainz kommer ind og overhaler Alonso, efter han prøvede at tage mig. Jeg ligger 15 sekunder bag Leclerc, 5 sekunder bag Perez. Der er ingen chance for, at jeg kommer til at få DRS resten af løbet, medmindre jeg bliver overhalet. Jeg er en presset mand. Jeg kører med en ødelagt frontvinge. Hvad gør jeg? Hvad er der tilbage at gøre for mig? Andet end at bare hænge i en tynd tråd, imens jeg forsøger at bibeholde en podieplacering. Hvis jeg skal opgive den her podieplacering, så er det godt nok til Alonso. Men Alonso bliver overhalet. I forsøget på at overhale mig, og nu er der kæmpe drama til aller sidst her. Jeg kommer langsomt igennem den her sektor, men det er svært at overhale her. Jeg kommer ud over banekanterne. Ferrari-bilen gør det samme. Der er kæmpe drama. Sainz ligger bag mig. 700 millisekunder. Hvad er vi ude i? Det her, det plejer at være det hurtigste sted for CPU'en. AI'en er virkelig hurtig her. De banker den bare af. Med overtake. DRS, og jeg ved, at det er også den skæbne, der venter mig her, hvor jeg kommer op over curbsene. Og vi har en hissig Ferrari i Sainz, som på en eller anden måde vandt duellen over Alonso. Man kan følge med min overtake. Jeg gør, hvad jeg kan, for han ikke skal hente mig. Og det kunne godt se ud, som om jeg overlever i den første omgang, men så kommer vi ud på det næste hurtige stykke. Og hvor er Ferrari'en nu? Han er lige bag ved mig. Jeg trækker ud på en yderside. Han kommer på indersiden. Han rammer mig! Hvad sker der? Jeg bliver dobbelt overhalet her. Hvor er det sindssygt? Hvor er det sindssygt? Jeg bliver dobbelt overhalet her. Kommer round the outside imod min egen holdkammerat. Verstappen sætter hurtigt omgangstid. Eller hvad? Han ligger bare... Det går fuldt, den jeg mok, det her. Jeg har overtake, fordi at jeg er ramt. Nej. Det her går galt. Det går galt. Jeg kæmper for at få min position tilbage. Jeg skyder på en inderside. Sainz bliver presset ud af svinget. Jeg kommer ind i chikanen som den forreste. Og her ligger vi. Sainz stadigvæk foran Alonso. Hvem er det, der ligger bag Alonso? Det er fuldstændig agak, det her. Det her er en af de bedre løb. Sådan rent actionmæssigt. Der sker godt nok meget her. Nu skal jeg huske at linde gassen ind i den her sektor. Jeg bliver nødt til at linde gassen og være lidt hurtigere i den her sektor. Og det synes jeg faktisk, jeg gør rigtig fornuftigt her. Jeg synes faktisk, jeg kommer rigtig fornuftigt ind igennem den her sektor. Og jeg har noget luft ned til Sainz igen. Vi har stadigvæk 5 sekunder til bilen foran os, så det er egentlig ikke, fordi den stikker så meget af. Vi har stadigvæk 15 op til den allerforreste bil. Så det er egentlig ikke, fordi dem foran, de kører meget hurtigere end os længere. Vi holder sådan afstanden. Men er du sindssygt, jeg bliver presset bagfra. Jeg gør det med en ødelagt frontving her. Nu kommer vi ud på det hurtige stykke igen. Det her, det er stedet, hvor jeg gang på gang bliver udfordret. Jeg skal gemme min overtake til efter den her chikane her. Ladies and gentlemen, nu kommer det til at ske igen. Jeg bliver angrebet hver eneste omgang, og nu kommer det til at ske igen. Nu kommer jeg til at blive angrebet igen. Here we go. Jeg giver den overtake allerede nu. Jeg kommer til at linde speederen. Jeg kommer lidt forkert igennem svinget. Og nu ved jeg, Ferrari'en kommer hamrende bagfra. Ferrari'en bliver selv angrebet af den anden Aston Martin-bil. Ferrari-bilen trækker tættere. Alonso ligger lige efter ham. Bliver angrebet i svinget. Er der noget som helst plads til dem her? Det tvivler jeg godt nok på, for jeg ligger selv hurtigt igennem svinget, og der har vi dem. De ligger trip-trap-træsko lige bag ved mig. Ej, hvor er det sindssygt det her. Hvor er det sindssygt. Der er nu 2 laps tilbage. Kan jeg holde den her podieplacering med 2 laps tilbage? I do not know. Jeg skal i hvert fald holde tungen lige i munden, hvis jeg har nogen som helst ønsker om at bibeholde podieplaceringen. Sainz ligger der stadigvæk. Sulten. Han har DRS på mig. Hvad gør vi? Det er spørgsmålet. Kommer igennem den her chikane rimelig fornuftigt den her gang. Jeg skal huske at linde gassen og ikke bremse voldsomt meget i den her sektion igen.
jeg gør det okay, synes jeg. Ja. Og ja, kommer faktisk fornuftigt igennem den. Bruger overtake, men Sainz ligger lige røven af mig her. Puh, her jeg bruger overtake. Slår den af igen. Jeg bliver nødt til at gemme noget overtake til det hurtige stykke. Ellers så er Sainz bare forbi mig uden problemer. Og her kommer vi ud på det hurtige stykke. Nu har jeg problemerne. Nu har jeg problemerne. Vi har halvanden lap tilbage, og Sainz ligger der. Jeg har halvanden lap tilbage, og jeg har... Nej, jeg kommer elendigt igennem den her chikane, og nu har jeg en Ferrari-bil. Jeg har en Ferrari-bil, som ved, at han kun har ganske få muligheder tilbage, hvis han vil have en podieplacering. Og dem kommer han til at gå efter. Han kommer til at gå efter den... Ej, nej, jeg rammer igen banden her. Det er helt, helt godnat, det her. Jeg bliver presset nu. Jeg kan mærke, presset begynder at... Og det ender faktisk med at være til min fordel, fordi jeg rammer banden og mister så meget fart, at Sainz bremser for ikke at køre op i mig. Og det ender faktisk med måske at være til min fordel, fordi jeg kører elendigt. Og jeg holder faktisk Sainz bag mig i den her runde også. Men der er en sidste runde tilbage. Russell har overhalet min teammate Alonso nu. Hvor er det ærgerligt. Ej, og han kæmper mod... Sainz bliver overhalet af Mercedes-bilen. Hvad er det, der sker? Russell er på en killing streak her. Han har snart en UAV. Hvad sker der? Og Sainz overhaler ham tilbage. Hvor er det sindssygt. Russell og Sainz sidste omgang. Det kunne måske ende med at blive rigtig heldigt for mig. For jo mere de kæmper, jo langsommere kommer de til at køre. Hvis de ligger og bouncer forbi hinanden frem og tilbage. Jeg kommer elendigt ind i den her sektor. Sætter rigtig meget tid af her. Jeg rammer den helt forkert. Gør hvad jeg kan. Et halvt sekund foran Sainz, som har sine egne problemer med Russell. Hvor er min teammate Alonso hen i alt det her? Hvor er det synd for Alonso, han bliver overhalet til allersidst. Men hvor er jeg stolt af mig selv, at jeg kunne holde den her busted frontvingen igennem et halvt løb. Rammer den her sektor lidt skidt. Og nu har vi problemet. Den sidste hurtige sektor. Vi har Sainz lige efter os. Han ved det nu. Det er nu eller aldrig. Jeg har masser af overtake tilbage. Jeg fyrer lidt af her, men jeg skal lige igennem chikanen, før jeg tør at blæse det sidste af. Og den kommer her, ladies and gentlemen. Den sidste chikane inden det sidste hurtige stykke her. Jeg prøver bare at holde speederen inden. Overtake inden. Han ligger lige bag mig. Han ved det nu. Jeg trækker ind på indersiden. Holder mig på indersiden. Jeg har lavet mit ene træk. Det er lovligt. Skubber ud til ydersiden. Jeg bliver nødt til at give plads til ham her. Jeg har brugt mit ene træk til at forsvare. Og jeg bliver overhalet dobbelt. Hvor er det sind? Jeg bliver overhalet dobbelt. Jeg prøver at komme around the outside her på Ferrari'en. Jeg giver overtake igennem en af de allersidste sving. Jeg trækker ind. Holder Russell bag mig. Kommer på den anden side af Ferrari'en. Jeg har DRS, fordi han var foran mig. Åh, hvor er det fuldstændig sindssygt. Hvem får på de placeringen? Nej, jeg fik en fjerdeplads. No. Han fik den. Åh, det kan jeg næsten ikke holde til mentalt, det der. Han fik den. Ferrari-bilerne stjæler den til sidst og får dobbelt podieplacering. Ja, nej. Ferrari stjæler dagen. Hvor er det sindssygt. Han stjæler den til sidst. Jeg har DRS overtake. Jeg gør alt, hvad jeg kan for at tage den tilbage. Jeg er lige ved at miste en placering mere til Russell også. I det sidste sving. Ferrari stjæler den her. Men tro mig, det er ikke det sidste, de har hørt til mig. Jamen, hvor er det ulækkert. Hvor er det ulækkert. Hvor er det ulækkert. Hvor meget slog han mig med, fordi det kan da ikke være meget. Det er jo fuldstændig ulækkert, det her. Han kommer 2 millisekunder ind hurtigere, end jeg gør. Alonso bliver 6'er. Jamen, hvor er det sindssygt. Hvor er det sindssygt. Hvad ser det egentlig ud til? Hvad så samlet set? Samlet set, så fører Leclerc lige over Verstappen nu. Ej, hvor er det sindssygt. Leclerc, hvor er det sindssygt. Ferrari ligger nu lige nøjagtigt nummer 1 efter den her dag her. Wow. Wow. Charles Leclerc ligger lige nøjagtigt nummer 1 nu. 1 point foran Verstappen for Red Bull, som ligger 1 point foran Johnny Gade fra Aston Martin, som ligger 1 point foran Perez fra Red Bull. Hvor er det tæt. Min teammate Alonso ligger på en samlet 8.
Hvor er det sindssygt. Hvad med Constructors egentlig? Der ligger Red Bull rimelig... Ej, de er kun 4 point foran Ferrari faktisk, og vi ligger godt der foran Mercedes, men bagud til Ferrari. Kæmpe dag for Ferrari i dag, det må man give dem. Kæmpe dag for Ferrari. Og her er en af de mest afgørende momenter i hele løbet. Jeg bliver angrebet af Sainz, og her kolliderer vi. Jeg bliver angrebet her af Sainz. Trækker ind, rammer ham, kolliderer, smadrer min frontvinge. Red Bull-bilen, Ferrari-bilen ligger begge to bag mig. Verstappen kommer foran Sainz. Og jeg ligger der stadigvæk med en busted frontvinge. Og der kommer Max Verstappen på ydersiden, overhaler mig. Jeg divebomber ind i svinget. Jeg lige nøjagtigt trækker den inderside. Kæft, nogle fede dueller, der var her. Men det var en af de afgørende momenter. Jeg kunne i hvert fald ikke push for en anden plads på grund af netop den her kollision, som vi har. Lad os prøve lige at tage den her, hvis vi går ind i... hvad hvis vi faktisk går ind i Sainz her? Hvordan ser det ud for ham? Han kommer her. Kører helt ind til banden. Okay, jeg giver ham godt nok heller ikke ret meget plads her. Han er helt ind med banden her. Han kommer foran. Han trækker ind. Han giver faktisk meget... han giver heller ikke meget plads til mig der. Og så rammer vi hinanden der. Bum. Og jeg føler jo lidt det samme fra min synsvinkel, at han hamrer ind i mig. Lad os prøve at se det fra Verstappens synspunkt egentlig her. Han ligger bare her på lur og kigger på opgøret her. Han kommer bagved her. Sainz, han tager indersiden. Ligger helt ude ved curben her, sammen med Verstappen. Og det er faktisk mig. Det er faktisk mig, der ikke overholder min racing line. Det er 100%. Det overrasker mig ikke. Det er 100% min egen fejl. Fordi at han begynder at trække ind i svinget. Jeg fortsætter lige ud, i stedet for at holde mig inde ved curben. Hvis jeg holdt mig ved curben, så var der en racing line til mig lige der. Så det er min egen skyld, at jeg buster min front wing. Og det er så der, Verstappen, han virkelig bare ser sit snit til at komme ind og lege med os. Og så sker der jo det, at en lap senere, der er der noget drama igen på drengen. Er det ikke rigtigt? Det er en lap senere, hvor jeg har Verstappen bag ved mig, hvor jeg ikke rigtig kan forstå, hvad der sker. Verstappen, han ligger og presser mig. Jeg har en smadret frontvinge. Og så lige pludselig, så er det som om, at Verstappen, han... Jamen, han lidt... Det er faktisk... Er det egentlig ikke her, hvor jeg kører op over curben, og jeg er lidt i tvivl om, han er oppe og ramme mig, eller også kører ud over, eller hvad det er, der sker? Jeg tror, det er her omkring. Så kommer jeg ind i den famøse zone, hvor jeg hele tiden siger til mig selv, at jeg skal linde speederen i stedet for at bremse. Og det tror jeg går galt for mig. Er det ikke her, det går galt for mig? Jo, jeg kommer bredt her. Jeg kommer rigtig bredt her, helt ud over curben. Og hvordan reagerer Verstappen på det? Jeg synes, det her, det går galt for Verstappen. Jeg kommer alt for bredt. Han har rigtig meget fart på. Der er potentielt angreb her. Og han angriber faktisk også her. Han ligger i hvert fald klar til det. En inderside måske her. Presser mig. Og der var langsiden. Og det var her, jeg var sikker på, at Verstappen, han ville overhale mig. Jeg har det der, den der frontvinge, som er i en tynd tråd. Jeg ved, han ligger lige bag ved mig. Jeg ved, jeg bliver angrebet her på det lange stykke. Det hurtige stykke. Men så er det som om, han trækker sig lige pludselig. Hvad er det, der går galt? Der går et eller andet galt her. Og så ja, nu begynder han at nærme sig. Så kommer vi op i den sidste chikane, og så kommer det hurtige lange stykke igen. Hvad er det, der går galt? Her kommer angrebet. Trækker ud, trækker ind. Jeg giver ham pladsen til en inderside. Wow. Jeg rammer ham faktisk. Han trækker foran. Jeg kommer på en yderside, skærer tilbage på en inderside, så vidt jeg husker. Og så har jeg DRS på ham. Ja. Overhaler tilbage. Kæmpe, kæmpe duel. Og så er det som om... Her et eller andet sted, så falder han lidt af, og så ser jeg ikke så meget til ham længere. Jeg lægger ham fuldstændig i støvet her. Har han slået sin frontvinge, eller hvad sker der her? Kommer han til at slå sin frontvinge, eller hvorfor er det, at han bliver sat af her? Der kører jeg netop ud over, som jeg husker det. Jeg trækker ind igen. Jeg er sikker på, at han vil overhale mig.
bliver han overhalet her også. Han bremser jo for ikke at ramme mig. Ja, og så kommer Ferrari'en og udnytter det. Det var det, der skete. Det var derfor, at Verstappen han lige pludselig faldt af. Fordi han lå lige bag mig. Og jeg var sådan lidt, nu overhaler han mig. Men det, der sker, det er en klassisk Johnny. Jeg kører farligt og hasarderet, og det sænker simpelthen Verstappen voldsomt. Fordi jeg kommer ud over curben der, så kører jeg ind over igen, prøver at redde den. Så bliver han nødt til at bremse. Nej, det gør han ikke engang. Han kan ikke engang nå at bremse, så han trækker ud for ikke at ramme mig. Han kunne faktisk godt have bare bremset. Han rammer lige curben her, og det sænker ham simpelthen så meget, at han bliver overhalet. Det var det, der skete. Det var derfor Verstappen, han faldt af. Nå, lad os lige gå tilbage til afslutningen, som jamen, den giver ingen mening. Jeg ved ikke, hvad det er, der sker her. Det var så sindssygt en duel, det her. Der er det den sidste lap, ikke? Det er så sindssygt. Der ligger jeg. Det er så sindssygt en duel, det her. Helt ulækker. Så her kommer jeg. Det sidste sving. Ej, lad os faktisk lige tage den. Lad os faktisk lige tage den fra Russells point of view. Fordi Russell, han overhaler mig jo faktisk også. Det er så sindssygt. Kæft, det har været et fedt løb. Jeg håber virkelig, I har liket videoen. Så det er det sidste sving. Min frontving er helt boldet. Eller anden sidste sving. Jeg ved, de begge to kommer med DRS og overtake på mig. Jeg har lidt overtake, men jeg har ingen DRS, for jeg har ikke nogen foran mig. Han kommer med DRS og overhaler mig. Russell kommer med DRS og overhaler mig. Jeg tager en kæmpe chance her. Jeg kører round the outside i stedet for indersiden. Kommer forbi Russell på ydersiden, skyder ind og tager Ferrari-bilen på indersiden. Og det vilde er, at da vi kørte igennem DRS-trappen, der havde jeg dem foran mig. Så selvom jeg kører foran Ferrari-bilen nu, i hvert fald tæt på, så har jeg DRS, fordi de lå foran mig, dengang vi kørte igennem DRS-kameraet. Så her ligger jeg. Og lad os lige prøve at se den fra ham af. Her kommer jeg på en inderside. Og jeg er hurtigere. Men jeg er ikke hurtig nok. Af en eller anden årsag er jeg ikke hurtig nok. Jeg er hurtigere, men det er for sent, jeg er hurtigere. Ej, det kan du ikke mene. Ej, det kan du fandme ikke mene. Altså, jeg kunne ikke have skrevet et bedre manuskript end det her. Det kan du ikke mene, bror mand. Det kan du ikke mene. What? Ej, det kan du kraftedeme ikke mene. Altså, ser I det her? Amen. Altså, hvad? Det der, det var det, der gjorde, at jeg ikke fik bronze. At jeg ikke kom på podiet. Og det værste er, at få millisekunder senere, der overhaler jeg ham. Jeg kører hurtigere. Jeg har DRS på ham. Jeg er overtake. Jeg overhaler ham her. Men jeg overhaler ham ikke i en målstregen. Det er nok noget af det sygeste, jeg nogensinde har set det der. Det er fandme sindssygt, det der. Crazy. Ladies and gentlemen, tak fordi I har set videoen. Som sagt, jeg håber I vil like. Jeg synes virkelig, det har været en af de bedste Formel 1 videoer, jeg længere har lavet det her. Bare fordi, at der var så mange fede ting i løbet. Der var ikke sådan nogle lange stretches, hvor det var kedeligt. Der var bare altid, jeg ved ikke hvor meget gang i den. Hvor var det fedt. Hvor var det sindssygt. Jamen, jeg ved slet ikke lige, hvad jeg skal sige. Det var virkelig sindssygt. De har lavet et estimat på, hvordan min bil kører imod modstanderne. Mercedes-bilen er faktisk skudt til at være hurtigere end vores. Virkelig, virkelig sindssygt. Fuldstændig sindssygt. Jamen, så sindssygt. Men jeg ligger nummer 3 samlet set. Jeg har fået en anden plads og så en fjerde plads. Virkelig træt af det. Jeg skulle have haft en anden plads og en tredje plads. Jeg skulle have haft rene podieplaceringer. En sølvmedalje, bronzemedalje. Men hvor bliver jeg bare stjålet? Jeg får bare stjålet min... Ej, hvor er det synd.
Men der er masser af løb tilbage. Jeg håber, I er klar på at fortsætte serien. Det der, det var noget af det sygeste, jeg nogensinde har været med til.